Hej alle sammen og velkommen til en meget speciel video. Det her det kommer nok til at være en af mine sådan vildeste videoer, tror jeg godt man kan sige. Jeg har også lavet et lidt andet setup i dag. Og så sidder jeg altså her med en kop kaffe. Men vi har en meget stor nyhed, og I ved det jo allerede, fordi I har set titlen eller thumbnailen på den her video. Og ellers så kan det også være, at I har set det inde på Instagram allerede. Men det der sker, det er jo, at... Det er jo, som om at det bare er en selvfølge. Vi skal have en baby, og det er simpelthen noget af det bedste, der er sket. Ej, jeg er så glad. Jeg synes, det har været så svært at forstå. Det er noget, jeg gerne har ville i lang tid, sådan når tiden var til det-agtigt. Og det blev vi så enige om, at det var den nu. Men når man sådan går og drømmer om noget i lang tid, og det så endelig sker, så virker det sådan helt surrealistisk, at det faktisk er nu. Så det har jeg altså lige sådan brugt de sidste 3 måneder på at forstå, og er stadigvæk ved. Sådan, det er stadigvæk ved at gå op for mig. Men jeg vil sige, at det sådan er sunket mere end nu her efterhånden, og som vi har fortalt det til familie og venner og sådan. Men I startede lige med at se meget kort, inden jeg finder ud af det. Jeg snakkede slet ikke eller noget som helst. Jeg satte bare kameraet til at filme, og så filmede jeg ligesom min reaktion. Så jeg tænker selvfølgelig, I skal se resten af min reaktion. Jeg havde rigtig meget på fornemmelsen, at testen den ville være positiv. Men jeg bliver stadigvæk meget sådan overrasket, fordi det selvfølgelig er virkelig, virkelig vildt at se 2 streger. Så det vil jeg altså bare lige lade jer se her. What the f***? What the f***? Ej, jeg kan slet ikke lige forstå det. Oh my god. Ej, kan I se? En lille, bitte, svag streg. F***, man. F*** mit liv. Nej! Kan I se? Meget svag streg lige der. What? Ej, det kan jeg ikke forstå. Jeg kommer ikke til at kunne slappe af i dag, men nu kan man jo ikke tænke på andet. Harp. Thumbnail. Jeg tænker simpelthen på thumbnail lige nu. Mit liv er for evigt ændret, og så står jeg og tænker på en thumbnail. Det her, det kommer jeg ikke til at forstå. Det her, det kommer jeg ikke til at forstå. Det er fredag den 16. juli, og klokken den er 7:33. Og jeg har været over i Føtex og købt en tebolle. Nå, men god dag til jer, altså. Så kan hele ens liv blive ændret på et sekund. Kan man seriøst fatte det? Nej, det kan man ikke. Mit hjerte lige nu. Vi slukker for jer, og så går jeg bare videre med resten af min dag, som om den var helt normal. Ej, det kan man jo ikke. Altså, det kan man jo ikke. Nå, bye. Så det var altså min reaktion på det hele. Det var virkelig, virkelig overvældende. Jeg har også filmet reaktionen på nogle andre, som jeg tænker, I får lov til at se i slutningen af den her video. Men nu tænker jeg altså lige, at jeg vil svare på et par hurtige spørgsmål. Jeg kunne nemlig godt forestille mig, at der kommer enormt mange spørgsmål om det her. Og så tænker jeg lige at sådan tage de mest generelle her i den her video. Så kan I i hvert fald også lige få stillet jeres nysgerrighed. Først og fremmest tænker jeg, at I skal vide, sådan, hvornår det kommer til at blive. Jeg er sat til slutningen af marts 2022, og jeg har selv fødselsdag den 22. marts. Så det bliver altså virkelig spændende, om jeg får mig en ekstra stor fødselsdagsgave næste år. Og for at det ikke skal være løgn, så har min far jo også fødselsdag den 22. marts. Så jeg har altid delt fødselsdag med min far, og det skulle lige passe med, at vi får en mere at dele dagen med. Næste spørgsmål, jeg lige kunne tænke mig at komme omkring, som jeg kunne forestille mig, hvis jeg lavede en Q&A inde på Instagram, at stort set alle spørgsmålene ville være, det er, om det var planlagt. Og ja, det var det. Det gik lige
lidt hurtigere, end vi sådan havde regnet med. Jeg synes nemlig, at man hører enormt meget om, at det godt kan tage noget tid, før at det lykkedes. Så det gik meget hurtigere, end vi havde forventet. Men det er også bare virkelig dejligt at vide, og sådan en lettelse. Så vi er meget glade. I kommer ikke til at se klip af sådan noget af min familie, hvor de får det at vide. Og heller ikke noget af Simons familie, men de blev alle sammen virkelig glade. Et andet spørgsmål, jeg også tænker, vi kan tage, det er i forhold til, hvilket køn det er. Det ved vi altså ikke endnu, men vi finder ud af det i næste weekend allerede. Det er godt nok noget, jeg er mega, mega spændt på. Og jeg tænker selvfølgelig også, at I skal have det at vide. Det er ikke noget, jeg tror, jeg kommer til at sådan kunne holde hemmeligt. Vi har ikke fundet noget navn endnu heller, fordi vi ved ikke, om det bliver en dreng eller om det bliver en pige. Så det har vi slet ikke sådan begyndt at tænke så meget på. Men det skal selvfølgelig nok komme. Og jeg tænker, det er noget, I får at vide, når han eller hun er kommet til verden. Hvad vil I måske ellers vide? Der kommer måske helt sikkert også spørgsmål om, hvor gamle vi er. Jeg er 21, det er Simon også. Simon fylder 22 i år, og jeg fylder så 22 til næste år. Nu må vi se, om jeg når at have fødselsdag eller ej. Så vi er unge, og det er altså bare mega dejligt, synes vi. Så det glæder vi os sådan til at være med vores barn. Så jeg ved ikke lige, om der er flere spørgsmål lige nu. Jeg tænker, at jeg nok skal lave nogle Q&A's inde på Instagram på et tidspunkt. Og så tænker jeg ellers bare, at vi skal hoppe videre til det sidste i den her video. I skal nemlig have lov til at se nogle af mine veninders reaktioner. Den første, I skal se, det er Amanda. Hun var en af de første til at få det at vide, og jeg glædede mig seriøst sindssygt meget til at fortælle det til hende. Jeg vloggede den dag, hvor jeg filmede det, så det havde jeg ligesom sagt til hende, at jeg skulle vlogge. Så vi skulle mødes, og så fik jeg hende til at sætte sig ind i bilen igen sammen med mig. Det var ellers ikke meningen, at vi skulle sådan køre nogle steder. Så hun var sådan lidt forvirret omkring det, men tænkte altså ikke videre over det. Så lød jeg egentlig bare ligesom, om jeg skulle lave en lille vlog-update, og så sad vi bare sådan stenet en lille smule på vores telefoner, så hun sådan glemte kameraet lidt. Og så viste jeg hende det altså på telefonen. Jeg viste hende et billede af testen. Bare lige så I sådan helt præcis ved, hvad det er, der foregår. Men det får I altså lov til at se lige her. Nå venner, jeg er altså kommet over i Amandas bil. Vi skal nemlig ud og spise noget frokost og sådan lidt. Ej, og der var bare lige sådan dejligt køligt herinde. At du skal være med? Nå! No. Er det til billede? Nej, vi laver lige en thumbnail. Ej, hvor godt. Jeg havde spændt. Nej, skal jeg lige se en mega, en vildt god reels. Ej, det vil jeg virkelig gerne. 10 sekunder, jeg skal lige finde ud af, hvordan hun kan printe flere labels. Ej, damen. Ej, det vidste du bare. Ej, du bliver bare verdens bedste mor. Ej, hvor du så. Heldig lille skidoplæg, der kommer ud. Ej, ej, jeg vidste bare. Du har bare håbet hende så meget, det havde du. Ej, lad mig lige se den igen. Ej, den er bare, den er, der er no f***ed out. Jeg sagde det jo. Can you see? Jeg bliver monster! Ej, det bliver det bedste nogensinde. Trust me. Ej, det bliver det. Det er så lucky little nugget. Vi ses i vlog. Ja. Vi ses. Det var altså Amandas reaktion, og den næste reaktion, I skal se, det er Katrine Fisker. Der er også en lille forhistorie til det her. Vi var til et event sammen, og der snakkede vi sådan om alle mulige ting, så det endte med, at hun resten af dagen gik og jokede sådan lidt med, at jeg var gravid. Mega skørt, og det var så sjovt, så jeg var sådan, jeg bliver nødt til at ringe og fortælle hende det. Derfor så facetimede vi altså en aften. Jeg havde sagt til hende, at jeg havde en idé, som jeg lige ville dele med hende. Og jeg fik altså sat kameraet, så hun ikke kunne se, at jeg filmede. Men det skal I altså se lige her. Hallo! Jeg ser, om de havde noget pænt tøj, og jeg siger, at de havde noget styrke. Jeg roede så meget. Ja, du skal høre. Ja. Jeg sagde jo til dig, at jeg havde fået en idé. Ja. Hvad er det? Jeg har ventet lang tid, du. Ja, du har faktisk ventet lang tid. Okay, er du klar? Mm. Er du klar? Mm. Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Nej. Er det en prank? Nej, jeg mener det. Det er det ikke. Ej, det er nej. Nej. Oh my god. Jeg tænkte nok, du ville tro, om det var en prank. Fordi vi har lige snakket om det. Ja, hvorfor tror du, jeg ringer? Har du lige fundet ud af, hvornår fandt du ud af det? Jeg var til min, den der 12-årsscanning i går. Ej, er det rigtigt? Ja. Oh my god, det er lækkert. Tak. Det er sindssygt. Er det ikke sygt? Det er sindssygt. Ja, jeg har ondt i hovedet der. Smil. Nej. Så kan du lige smile til kameraet. Ej, er det en prank? Nej, nej, det er...
Jeg ved ikke, om der kommer flere reaktioner ind, fordi jeg skal have senere i dag og overraske min veninde Katrine. Katrine, som I kender, hun var også med i en af mine sidste vlogs, hvor vi var i Bilka. Men jeg ved ikke, om jeg lægger det klip ud på min Instagram, eller om det kommer med her i videoen. Jeg ved jo ikke sådan helt, hvordan klippet bliver, om hun vil have det med osv. Så det må vi altså lige se, om kommer med. Men hvis det gør, så får I det altså lige at se her. Du må godt stå op. Okay. Du kan tage den op sådan. Sådan her? Ja. Og så vil du have... Så tager den lidt. Ja, sådan der. Wow! Wow. Louise? Mats? Louise? Er du bare ved? Så fik vi altså også lige Katrines reaktion med, og så tænker jeg egentlig bare at slutte den her video af. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, at I tager godt imod den her meget store nyhed og livsbegivenhed. I kan jo hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I gør det, fordi derinde kommer jeg i hvert fald også til at holde jer opdateret. Jeg tænker også, der kommer lidt forskellige baby-relaterede videoer herinde, så I kan altså også hoppe ned og abonnere, hvis heller ikke I gør det. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!